Hej alle sammen, det er mig, Smask, og velkommen til. Okay, til at starte på, så hvad det hedder, undrer jeg sikkert over, hvorfor i alverden jeg ikke har været live eller noget som helst. Jeg ikke har lavet noget som helst på YouTube de sidste par mange, mange måneder. Ish, plus minus, jeg ved ikke hvor mange måneder, om det er en måned siden, eller whatever det er, jeg har lavet den. Det korte svar, det vil sige, det vil sådan set være, at det er på grund af, at jeg ikke har haft tid. Men den præcise svar, det vil sådan set være, at grunden til, at jeg ikke har lavet ret mange videoer eller noget som helst, det er ganske simpelt, fordi jeg har haft så mange andre ting at lave og sådan noget der. Jeg har lavet et nyt kontor, så jeg kunne sidde lidt mere afskærmet og så videre og så videre. Så var jeg kunne lave nogle federe videoer. Det hele tiden. Så det er hvad min tid den har gået på. Jeg har malet, jeg har sat alle mulige ting og sager op på væggene, så jeg fik en mere klar lyd og så videre. Jeg håber, I kan høre det også. Og sådan noget. Jeg håber, at I kan høre det her med, at der ikke er så mange af de her ja, mærkelige støj og sådan noget der. Grunden til, at jeg ikke har lavet så mange, hvad hedder det, detektive videoer, der har I sikkert også masser af spørgsmål til. Og det har jeg simpelthen ikke lavet, fordi jeg har, for at sige det rent ud, jeg har faktisk opgivet de her videoer lidt, fordi at det har simpelthen krævet for meget tid. Og det er ganske simpelt derfor. Altså man skal huske på, når jeg laver de her detektive videoer og sådan noget, der brugte jeg altså en gang alt fra 1 time, 10 timer. For at lave de her videoer. Det var altså bare simpelthen bare gå rundt med selve detektoren. Og så kom redigeren oveni og alt det andet oveni. Så som I nok kunne se, og jeg synes ikke, i forhold til, hvad jeg godt kunne tænke mig at have de her videoer, de skulle gå ud på, der synes jeg ikke rigtig, at jeg ramte det 100% og sådan noget. Det er derfor, det vil at det desværre ikke komme flere videoer med detektor på min kanal. Men jeg kan trøste jer med at sige, at fra det nye år, der har mig og min kæreste lavet sådan en lille aftale om, at alt hvad der er og så videre, og gøre. De vil simpelthen komme ind på hendes kanal. Det vil sige, jeg vil stadig gå med detektor, men det er hende, der står som optaget af den, det kommer ind på hendes kanal. Jeg skal nok smide et link til hendes YouTube-kanal, ned bagved den her video her. Det skal jeg nok gøre, det lover jeg, så bare roligt med det. Men hvad kommer der så til at ske på min skærm? Eller på min YouTube-kanal, tænker I sikkert. Det, der kommer til at ske på min YouTube-kanal, det er ganske simpelthen det her med, at ja, jeg vil prøve noget andet. Noget jeg har lavet en gang, og det vil jeg så lave igen, og det er simpelthen det her med at lave nogle forskellige videoer. Der. Jeg håber det ikke over, men jeg skal altså lige drikke en tur. Så jeg vil simpelthen lave de her videoer, der hedder gaming videoer, hvor jeg spiller nogle forskellige spil. Det kan faktisk være Survival World til GTRP, eller GTR, eller 5M, så der også kaldes RP, og sådan noget, inden for de forskellige server. Lige nu, der er medlem af en server, som kører super, eller som er samlet fed, og sådan noget der. Så I skal være velkommen til at komme derinde. Lige nu, der er der ikke whitelist på, og sådan noget der. Så, men alt det her løg der, det skal jeg nok her, når jeg laver videoerne og sådan noget. Så ja, der kommer alt fra 5M til Farming Simulation, til Hunter, PUBG og whatever, alt muligt sjovt kommer der. Jeg livestreamer en del på både på Twitch, og jeg kommer også til at livestreame YouTube og sådan noget. Jeg håber, I sammen med mig vil holde fast i min kanal og sådan noget der, og så ligesom nyde, at jeg ligesom er tilbage igen. Hvis man kan sige det. Så jeg er lidt ked af, at jeg har været nødt til det her med at droppe de forskellige ting, så er, men jeg var simpelthen nødt til det, fordi at for det første, det jeg mistede rimelig mange kilo, sådan, når jeg gik med detektoren og sådan noget der. Det er ikke særlig godt, når man ikke er så stor, ligesom jeg er, eller jo, jeg er. Ja, jeg er høj nok, det er ikke det. Men når man ikke vejer så meget, som jeg gør, og sådan noget, så lige pludselig, okay, på en dag, der mister man altså omkring 4 kilo. Det er ikke så godt. Altså, jeg tænker, jeg vejer kun 54 kilo, så jeg tænker, det er smart, jeg bliver ved med om. Okay. Så dem har jeg så bygget op igen, heldigvis. Så der er ikke noget der. Mit helbred, der er super, der er jeg sgu ikke der. Så men ja, det er sådan set bare lige det, jeg vil fortælle. Nu kan jeg også se, at videoen den har kørt i 4 minutter, og det tænker, at det er pænt freaking lang tid. Så jeg har ikke så meget andet at sige, end jeg håber, at I sammen med mig vil nyde den her kanal. Ja, det er en kanal for alle sammen, det vil sige både børn, voksne, whatever. Alle skal være velkommen herinde. Og når det er så sagt, så vil jeg bare sige, tak fordi du så med i den her video her. Jeg sætter super meget pris på det. Jeg håber, vi ses lige om lidt.